Linda, kan du ikke prøve at forklare mig lidt om, hvordan det var, du havde det, da du kørte herind til SCK i morges til vores fødselsdagsarrangement? Jo, jeg har haft en afsindig travl uge, og synes, jeg var langt bagud med mine arbejdsopgaver. Og da jeg sad der i toget, jeg bor i Holbæk, så det er lang transport, der tænkte jeg, gider jeg overhovedet det her? Fordi jeg sad lige inde i rigtig nærlæst programmet, og fik så set, at jeg skulle deltage i sådan noget workshop hele dagen. Så min umiddelbare følelse var, det synes jeg måske tænkte, jeg kan vide, hvad det bliver for en dag. Men jeg tænkte, jeg melder i hvert fald ikke afbud. Nu er jeg på vej at tage ind og se, hvad det er, og vil åbne og nysgerrig for det. Så det var lidt en umiddelbar følelse. Og hvad har du så fået ud af at tage hele vejen hjemmefra herind til Midtbyen? Jeg må så sige, at fra at have den der lidt, at jeg måske hellere ville have været på arbejde og få lukket alle mine bunker, så er jeg meget positivt overrasket i forhold til det arbejde og den proces, der har kørt dagen i dag. Jeg synes faktisk, det har været meget professionelt og nogle meget interessante indslag. Og jeg har mødt nogle meget interessante mennesker, altså medarbejdere. Mine kollegaer er jo i staten, Danmarks Magasin på den måde. Og så kan jeg se, at den tilrettelæggelse af dagen, hvor man både skal lave en artikel og der er interviews og så videre, at det ikke bare er noget, der lige gør med venstre hånd, men det er et grundigt forarbejde. Og så synes jeg, at det at kunne bidrage til et slutprodukt, der faktisk bliver til noget, det har i hvert fald gjort, at jeg har oplevet den her dag så meget ubyttesrig. Jeg synes faktisk, det har været sjovt og været spændende at være her. Jeg tænkte faktisk på et tidspunkt i morges, jeg kunne måske også smutte lidt før. Men det har jeg ikke gjort, fordi det jeg faktisk ikke har lyst til. For jeg synes, det har været sjovt. Ikke bare sjovt, men også indholdsrigt. Så jeg synes, det har været en god og professionel dag.